Velkommen til min have. Det er den 7. juni. Klokken er 9 om morgenen. Det er allerede 18 grader, men jeg håber ikke, solen er for skarp til det, jeg alligevel kan se, hvad der er. Her er vi ude på terrassen, hvor jeg har mange af mine grøntsager i krukker, og jeg har lidt højbede her, og det er salat, og der kommer tomater. Og her er der ærter bagerst og rabarber. Lidt spinat over rosenbuen her. Kommer der pralbønner i løbet af sommeren. Og så er der blåbærbuske. Og der er stadig lidt forvildet. Her, og så kan vi se her, er der nogle purpur kongelys, der har sået sig selv blandt fliserne. De er snart afblomstret. En lidt varme terrasse, hvor der er morgensol og sol langt op på eftermiddagen. Haven er en lille byhave på cirka 100 kvadratmeter, og den er i cottage garden stil. Det vil sige, der er fyldt med både blomster og spiselige ting. På den her vej. Og selvom er de spiselige, så er der jordbær nedenunder stavterne. Det har det faktisk fint. Der er nogle hvidløg imellem os. Bronzefennikel, som jo både kan bruges som prydplante, men også spises. Den bliver meget stor, så jeg tager rigtig meget af den og spiser. Og så er der ellers virvar af forskellige planter her. Her er en lille sti med trædesten. Der er groet næsten til. Så det gør det charmerende, at man skal bevæge sig igennem. På den her side, som er i solen nu, men ligger faktisk i skygge det meste af dagen. Der er en lille smule mere ro. Der er det grønt, og så er der et stort felt af rosa pileurt eller slangeurt. Fordi det nu er en hvid væg her, så er der også lidt mørke ting. Jeg har plantet en mørk hyld. Black lace, mener det er, som giver lidt kontrast herover. Måske kan du høre, det summer godt. Det er en af de vigtige ting i haven, det er at få masser af insekter ind. Og kalejerne her. Herover er der rigtig mange forskellige planter. Her er det akalejen Noah Barlow. Så smuk, så smuk. Også der. Se, der er alle former. Jeg har de lange spir med fingerbøl, digitalis. Der er kuglerne, allium, purple sensation. Lad os se dem herovre. Der er almindelige blomster. Her. Det er geranium rose claire. Kommer alle vejene. Her er der faktisk lidt flere løg. Christoffi. Allium Christoffi med stjerner. De her kommer ud. Så er der bjergknopurt. Og lige nu er der en masse natviol. Og det er altså rigtig dejligt. De dufter skønt. Her er der en hvid variant. Både hvide og lilla. Og de hvide her lyser virkelig op og giver lige det ekstra til mange af stavterne, som er i det blå, lille, lyserøde felt. Så sammen med den hvide er det et meget klassisk, harmonisk billede. I løbet af sommeren kommer der lidt mere skrald på billedet på bedet her. Med lidt flere farver, men lige nu er det meget harmonisk. Der er også en tidlig geranium. Blålilla her. Som jeg ikke ved, hvad hedder. Meget smuk. Der er også nogle roser, der gemmer sig herinde blandt. Det her er en baltisk persille, nogen der kalder den.
Jeg kan skrive navnet også, der er et latinsk navn, og den får nogle hvide skærme, men også til at give det lidt forvirret udtryk. Her der kan man se den her allium med en stjerne, allium Christophi, og her allium Purple Sensation. Jakobstige, det er faktisk første gang jeg har den i haven. Jeg så den vel sidste år på nogle frø, jeg byttede mig til. Her er morgenkaffestedet. Der er lige, man kan nyde morgensolen, og så er der ellers skygge resten af dagen. Men det er også skønt, når det er så varmt. Faktisk 18-19 grader allerede. Her er en Clematis Montana Rubens. Blomsterlystigt. Så her er skønt. Jeg kan lige sætte os og se viewet. Det er svært at se, men der er noget af en god udsigt her. Jeg ved ikke, om man kan høre alt summen og fuglene også. Jeg har masser af forglemmer. Ej, nu er de snart væk, men det er i bunden over det hele. Og her er der også blandet lidt spinat ud af histopist. Lidt pluksalat. Den har faktisk sået sig selv for sidste år. Salater, der stod og kastede frø. Og der er en mere her. Og salater kan jeg godt. Og spinat tål skygge. Så det er faktisk fint bunddække. Der er lige en rigtig fin en her. Cirsium, tror jeg den hedder. Jeg skriver navnet. Jeg synes den er så smuk. Sådan rød tisselagtig. Den har en fine kontrastfulde blade. Den skal så klippes ned, når den afblomster, så er den ikke helt lige så spændende, men virkelig smuk nu. Og rumbasserne af bierne elsker den. Ja, forskellige slags Arcalaria. Kommer herover. Jeg har også lidt citronmelise hernede, der også skal spises. Arcalaria. Arcalaria er en af mine yndlings. Så det er skønt. Her er lidt mere skyggefuldt. Også der regner. Kommer vi over til det skyggefulde skovbed. Og vi se, er det bare en lille trekant. Så der er ikke mange, men der er et par små træer, og det giver faktisk meget skygge. Så indenunder har der været anemon og forårsløg og alle de ting, der bare skal have sol tidligt på året, og så kan det ellers stå her i skygge. Så nu kommer der nogle hostager og flere fingerbøl. Der er også hasselurt indbagerst. Du kan også se en masse juleroser. Og der er en grenbunke hernede i enden. Både til at komme af med alle grenene, men også for at et pindsvin kan bo der. Som du kan se, er der flere af de her Judaspenge, som jeg synes er utrolig smukke. De har haft blomster ligesom natviolen bare en måned tidligere. Langt de fleste af grenene har jeg taget op, men et par stykker har jeg lavet stå til blive til at sætte frø. Og det er også smukke i
frøstandene der. Men jeg er nødt til at tage dem op for at give plads til alle de andre stavler, så der kan komme lys. Jeg tror, jeg er nødt til at fjerne lidt flere her. Det spiselige herinde, ja, der er et æbletræ, du kan se her. Så er der for første gang faktisk nogle reps plantet i efteråret, så det er jo bare nogle små buske. Prøv at se, om jeg måske kan opstamme dem lidt. Det skulle vist også kunne tåle noget skygge. Der er 2 små buske. Og så er der faktisk også en kvæde, en japansk kvæde helt herinde i bunden. Det står nok for skyggefuldt, men den blomstrer der hvert år. Der har ikke givet kvæder endnu. Herude er der 2 nye bed, jeg lavede det sidste år. Se nu her. Med grenetibier, hvor der kommer bønner. Og der kommer også tomater og squash ud. Så lige nu er der jo alle de 2-årige, som forglemmer ejeren. Og judaspengene, som jeg har taget de fleste af jer bag. Og så natviolen. Og natviolen er nemlig også 2-årig, så er der bare et par planter, der skal blive og sætte frø. Og så, når alle de her er afblomstret snart, så ryger de op og giver plads til grøntsagerne. Og her var det samme igen. Der er allerede plantet lidt ud og sået lidt radiser og spinat, der lidt i nogle små osteklokker, der bliver brugt som drivhuse. Den smukke Nordbarlov. Og se de lille kugler sammen med de her røde. Kommer min skygge med os. Lidt for lidt plantesalt, jeg lige skal have flyttet. Så vi blåbærne herovre på buskene. Er der et lille plastik drivbænk, men det giver lige lidt ekstra, og jeg kan også drive lidt forskelligt, der er selleri forskellige lidt ting frem, man kan plante ud i haven. Så er der ellers krydderurter, salvie og timian, masser af purløg. Det her bed ligger lidt mere i skygge nu, men det får så sol midt på dagen og det sidste af dagen. Clematis, en rose her, som er frøs meget ned i vinters. Er der stadig noget? Se der igen. Her er judaspenge. Den her. Jeg tror jeg tager op. Så bliver der lidt mere plads. Her er der nogle langsporede græer. Det er et mere sensommer blomstrende bed, men det har været fyldt med tulipaner og judaspenge. Så nu er der lige lidt ro på, indtil det næste springer ud. Så er der en hel væg her af efterårsbærende hindbær. De er jo så lette, skal bare skæres helt i bund i februar, og så kommer de op her med hindbær sidst på sommeren. Og en stor busk solbær. Kan vi lige nå at kigge lidt den bagerste terrasse her, som er under halvtag. Og dejlig skyggefuld nu. Den har kun aftensol, så det er også mest skyggetålende planter, og alle mine små babyplanter er der også. Stjerneskærm er der på vej. Ja, det var lidt for haven. Håber ikke solen var alt for skarp.